Hej med dig. Jeg vil gerne lave en video omkring aspartam selvfølgelig. En epidemiologisk undersøgelse, hvor at der rapporteres aspartamskader og kroniske toksiske virkninger fra aspartam. Som jeg fandt ind på FDA's, altså Food and Drug Administration, hjemmeside på et tidspunkt. Den er så selvfølgelig blevet censureret, efter jeg faktisk i lang tid har haft linket oppe fra den her undersøgelse her. Og det vil jeg meget gerne læse op for jer, fordi at der skal mere fokus på aspartamens skadelige virkninger, fordi det er jo lovligt, aspartam i Danmark, selvom det gør folk syge. Så den vil jeg gerne læse op for jer her, og så er der noget, som I skal sprede ud til andre. For det er jo ikke alle, der tror, at aspartam er skadeligt, selvom at der er tonsvis af sygdomshistorier omkring aspartam inde på min hjemmeside. Eller inde på min hjemmeside og Facebook-side. Facebook-side, der er et hav af dem. Så det er ikke bare noget, at aspartam er uskadeligt. Det er det i hvert fald ikke. Så, men her, den her undersøgelse her, jeg læser op. I en epidemiologisk undersøgelse, der dukkede op i Journal of Applied Nutrition, Roberts 1988, 551 personer, der har rapporteret toksicitet-effekter fra aspartamindtagelse, var undersøgt. De skadelige virkninger fundet dækker en delmængde af rapporteret akutte og kroniske toksiske virkninger fra aspartam. Hvad der følger er en liste over de sundhedsskadelige virkninger, der blev fundet. Af mennesker i procentdele øjne, nedsat syn og eller andre øjenproblemer, 140 personer, 25%. Sløring, blinker, du ved, blinker med lys, tunnel vision. Smerter eller smerter i begge øjne, 51 personer, 9%. Nedsat tårer, tårer fra tårerkanalen, problemer med kontaktlinser. 46 personer, 8%, eller begge dele. Blindhed, det ene eller begge øjne, 14 personer, 3%. Ører, der var det tinnitus, at det ringer eller summer, 73 personer, 13%. Alvorlig intolerance for støj, 9%, 47 personer. Markant svækkelse af hørelsen, 25 personer, 5%. Neurologisk hovedpine, 249 personer, som er 45%. Svimmelhed, vaklen eller begge, 217 personer, 39%. Forvirring, hukommelsestab eller begge, 157 personer, 29%. Svær sløvhed og søvnighed, 93 mennesker, 17%. Parestesier, pinde og nåle, brikken, 82%, eller 82 mennesker, 15%, eller følelsesløshed i lemmerne. Kramper, grunt, meget epileptiske anfald, 80 personer, 15%. Petit, mal, anfald og fravær, i gåsøjne, 18 personer, 3%. Svær tilsløring af tale, 64 personer. 12%. Alvorlige rystelser, 51 personer, 9%. Alvorlig hyperaktivitet og uro i benene, 43 mennesker, 8%. Atypiske ansigtssmerter, 38 mennesker, 7%. Psykologisk, psykiatrisk, svær depression, 139 personer, 25%. Ekstrem irritabilitet, 125 personer, 23%. Alvorlig anxiety angreb, altså angstangreb, 105 personer, 19%. Markant personlighedsændringer, 88 personer, 16%. Nylig alvorlig søvnløshed, 76 personer, 14%. Alvorlig forværring af fobier, 41 personer,
7%. Bryst, altså ved brystdelen, hvad der var af rapporterede effekter derfra, hjertebanken og hurtig hjerterytmen, altså hvad står her, takykardi, 88 personer, 16%. Men det kunne også godt være åndenød, som er 54 personer, 10%. Atypiske brystsmerter, 44 personer, 8%. Nylig hypertension, forhøjet blodtryk, 34 personer, 6%. Mave, der var der kvalme, 79 personer, 14%. Diarré, 70 personer, 13%. Associeret, altså associeret blod i afføringen, 12 personer. Mavesmerter, 70 personer, 13%. Synkesmerter af 28 mennesker, 5%. Hud og allergier, svær kløe uden udslæt, 44 personer, 8%. Svær læbe- og mundreaktioner, 29 personer, 5%. Nældefeber, 25 personer, 5%. Andre udbrud, 48 personer, 9%. Forværing af luftvejsallergi, 10 personer, 2%. Endokrine og metaboliske problemer med diabetes, tab af kontrol for eksempel, 60 personer, 11%. Udfældning af klinisk diabetes, forværing eller simulering af diabetes komplikationer. Menstruationsændringer, 45 personer, 6%. Alvorlig nedsættelse eller ophør af perioder, 22. Paradoxit, vægtøgning, 34 personer, 5%. Markant vægttab, 26 personer, 6%. Mærket udtynding eller tab af hår, 32 personer, 6%. Forværet hypoglykæmi, lav blodsukker, 25 personer, 5%. Andre ting, hyppigheden af at for eksempel komme af med tis og brændende vandladning, 69 personer, 13%. Overdreven tørst, 65 personer, 12%. Alvorlige ledsmerter, 58 personer, 11%. Ophusning, 57 personer, 10%. Væskeophobning og hævet ben, 20 personer, 4%. Øget modtagelighed for infektion, 7 personer, 1%. Og kilde er som sagt fda.gov. Ja, FDA, som der har, jeg tror de har fjernet den her, fordi at FDA har, FDA, Food and Drug Administration, har faktisk en hel liste over aspartams bivirkninger på, der er 90 bivirkninger på aspartam. Og aspartam blev faktisk forbudt 2 gange, før det blev lovligt. Så kom Donald Rumsfeld lige ind med sin politiske indflydelse og misbrugte hans magt til at godkende aspartam til fødevareforbrug, til at man kunne putte det i vores fødevarer, trods at der er videnskabelige beviser på, at det er farligt. Del den her video her, og I hører fra mig senere hen. Hej!